nu, Dennis, for helvede! Nej, da! For helvede, hvor er du ring, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke niveau til mere end Silkeborg! Jamen, det er jo fordi, jeg ikke har niveau til mere end Silkeborg, kan man sige. Så det var meget åbenlyst og lige til højre. This is Sparta!